lige nede på lange linjer. Her bag mig ser I en lille havfrue, som er en af Danmarks største turistattraktioner. Springvandet her er lavet af den danske billedhugger Anders Bundgaard. Det var Carlsbergfonden og Københavnske Mule, der betalte for værket til Carlsbergs 50 års jubilæum. Amalienborg er et stort slotsanlæg her i København og hovedresidens for den danske muler. Anlægget består af 4 næsten ens palæer. Operaen på Holmen i København er Danmarks nationalopera. Operaen er tegnet af arkitekten Henning Larsen. Bag mig er Frederikskirken, men som vi kender en marmorkirke. Skuespilhuset er det nye navn for det nye teaterhus, for Det Kongelige Teater. Og det er placeret helt ud til vandet, som I kan se. Lige nu befinder vi os i havnekvarteret i København. Nyhavn er en af de mest besøgte turistmål. Meget seværdige er de over 300 år gamle hus. Faktisk har H.C. Andersen boet i hele 4 af dem. Nyhavn rummer en masse hyggelige og pæne caféer, restauranter og barer. Og der er altid mange mennesker. Slutten! Rundetårn er 41,8 meter høj og ligger inden for København. Her bag mig ser I